Det er begyndt at blive en trend at lave det her Ome-TVB noget. Jeg er blevet inspireret af Robin Rasmussen, skal det lige siges, til at lave det her. Der er vel ikke mere at sige noget. Lad os kaste os ud i det for helvede. Om jeg filmer? Ja. Det er faktisk rigtig sjovt, fordi det gør jeg nemlig. Har vi med på en video? Det kommer an på noget. Jeg vil have, at I skal stå op og danse nu. Okay, lækker helvede til, men det er godt taget. Hej, kommer vi på YouTube? Det kommer an på noget. Nej. Jo. Nej vel. Jo vel. Damn, hvorfor er der så mange, der er frozen? Eller tager de bare totalt fuck meget lortekab? Hej. Damn, Robin. Jeg forstår din struggle. Det her, det er... Yeah. Enten er de frozen, eller også er de bare... Hej. Hej. Det er sgu da dig for YouTube, er det ikke? Nej. Hej, hallo. Prøv, jeg kan slet ikke forstå, hvad I siger. Om I skal gå ind og følge mig? Ja, selvfølgelig skal I det. Hvis I vil se jer selv på YouTube, så skal I gå ind og følge mig nu. Okay. Er dit hår grønt, eller er det bare meget lyst? Det er lyst. Altså, lyst grønt, eller er det lyst? Det er lyst. Blonde lyst. Nå. Skal jeg være hype nu? Ej, hvor er han lækker. Jeg ved det godt. Jeg kender dig. Jeg er Robin Rasmussen. Du ligner Max. Nej, jeg ligner Robin Rasmussen. Nej, du gør ej. Jo. Nej, for nej, jeg er også herinde. Hvad fanden laver du? Minum. Det er helt normalt. Nej, jeg er Robin Rasmus. Hej, Flemming. Flemming? Nej, du er Max. Du sagde lige, at jeg var Flemming. Hey, fucking... Hell no! It's jump very hard and your whole shit. Oh, no. Det er Robin Rasmussen. Det er nemlig rigtigt. Hej. Jeg er blevet til at skippe nu. Nej. Der er ingen, der ved, hvem jeg er. Alle ved, du er fra. Tror du? Hej! Må jeg godt tage et billede? Ja. Hej, hej! Hvad laver du der? Du står bare i døren og spiser æble. Ej! Oh my god! Oh my god! Der er så mange, der har sort skærm. Hej! Fuck mig, hvad er det sådan? Max, må jeg lige få et billede af dig? Du har 3 sekunder. Nej, du kan fandme ikke nå. 3. Nej. 2. 1. Har du det? Ja. Havde ikke min finger foran? Nej. Ha' en god dag. Ja, det så var bare sådan der. Okay, det var det. Hej. Hej. Kan du være med på snappen? Gør sådan her, hvis du er ægte. Oh my god, er det bare Max Mønster? Nej, det er... Jeg kan ikke se det stage. Undskyld, jeg skal nok prøve at gøre et bedre job, men jeg ved sgu ikke helt. Ej, er det Max Mønster? Pas på. Max, what the fuck? Det er vist ikke børnevenlig content, det der. Jeg troede lige. Ja. Hvad er det, vi har noget, vi gerne lige vil se indoor, fan? Dejligt at høre. Er det på YouTube, det her? Det kan da hurtigt komme. Hold øje med kanalen, vi ses på YouTube. Hej, Max Mønster! Hallo, Max. Hvad så? Ej, jeg har altid drømt om at møde dig! Det her, det er min største drøm! Tag billeder af dig, eller hvad? Ja, selvfølgelig. Nu var du sådan en makker. Du er den bedste YouTuber i verden. Bare, du kommer jo på YouTube nu. Men du må have en god dag. Godt reddet. Det skal du rapperen igen. Hej, hej! Nej, vi er forkerte. Vi er fake. Så er vi i denne video. Husk at like og subscribe.